Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen tilbage til den her video. Som I kan se på titlen, så har jeg selvfølgelig i dag tænkt mig at lave en månedsindkøb fra oktober. I dag er det faktisk bare sådan en meget standard månedsindkøb. Der er ikke noget sådan rigtig specielt over den. Så jeg tror faktisk ikke, at jeg vil sige super meget i den her video andet, end at det vil betyde helt vildt meget for mig, hvis I vil gå lige ned under og give den her video et like. Jeg tror, det er en af de korteste introer, jeg nogensinde har lavet før. Men lad os bare hoppe direkte ind i månedsindkøb fra oktober måned. I dag der er det mandag den 3. og jeg har været i Føtex og handle. Det var nemlig sådan, at Føtex har fødselsdag. Tillykke til dem. Så jeg har købt lidt ind til noget aftensmad, jeg skal lave i dag. Og generelt bare nogle ting, som så var på tilbud. Jeg vil sige, den store grund til, at jeg gerne vil handle i Føtex, det var fordi, de havde hindbær på tilbud til 10'er. Så dem købte jeg altså 2 pakker af. De havde samtidig også til at sælge en kyllingebryst på tilbud til 9 kroner. Jeg har købt en, der sådan er almindelig, og en med urter. Jeg købte 2 af de her cup noodles. Jeg har købt en med noget kyllingesmag og en med noget spicy beef. Det gør også 10 kroner, og jeg kan bare godt lide at koppe ud, når jeg synes, det er ret lækkert. Så købte jeg altså en pakke nektariner. Jeg købte nogle i Netto lige, der kom med for ferie. De var mega gode. Jeg har faktisk ikke fundet nogen lige siden. Jeg synes, de er lige så gode. Fordi tit så kan man købe de der pakker med sådan 20 stykker i. Jeg har bare lidt lært, at det er faktisk lækre at købe de her, sådan, hvor der kun er 6 i, fordi de er lidt større. Generelt synes jeg bare tit, det er sådan lidt bedre kvalitet. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men nu har jeg købt den, og jeg håber, de er gode. Jeg købte altså den her Rynkebys favoritter ananas saftevand uden sukker. Det synes jeg lød ret lækkert. Jeg fik også købt 2 Monster. Og så har jeg købt ind til noget aftensmad, jeg skal lave i dag, og det er fordi, at mine forældre og onkel kommer og skal sætte noget fjernsyn op i min lejlighed. Jeg har købt nogle hvidløgsbrød. Jeg har købt en hakket tomater med basilikum. Så har jeg købt spaghettier, fordi vi skal have pasta i kødsovs. Jeg har også købt noget oksekød, og skal være helt ærlig, så kan jeg sgu ikke finde ud af, om jeg har købt for lidt. Men altså, nu har jeg købt den her. Det koster 69 kroner på sådan noget tilbud. Hvor fanden er min cocktail der? Jeg har også købt cocktailpølser. Jeg tror, det er meget forskelligt, men i min familie har vi altid prøvet cocktailpølser i pasta i kødsovs. Og det er bare sådan, det er. Der er nogen, der gør noget andet, og det er så fint. Jeg har også købt en tomatpuré. Og det sidste, jeg har købt, er faktisk bare nogle løg. Og jeg valgte at købe de her økologiske løg. Der er faktisk ikke lige så mange, som der er i den store pakke. Men den var også billigere, og jeg har ikke brug for at have 20 plus løg liggende i mit køleskab. Eller hvor man end ligger dem. Så jeg købte altså bare den her, og det er simpelthen så fint. Jeg har brugt det i alt 254,55 kroner. Det synes jeg egentlig er okay. Altså, jeg har købt kød til 60 kroner, og jeg har egentlig bare købt ind til aftensmad i dag, og nogle ting, der var på tilbud, så det er så fint. Men det var alt, jeg har købt i dag, og så ses vi lige lidt igen. I dag der er det simpelthen tirsdag den 11. og jeg har været en tur i Rema 1000. Jeg føler faktisk, det er vold lang tid siden, at jeg har været der. Men jeg har i alt brugt 190 kroner. Og jeg skulle egentlig bare mest handle ind til nogle ting, jeg manglede, og så nogle ting, der var på tilbud i Rema. Noget, jeg ikke manglede, og noget, der ikke var på tilbud i Rema, det var de her havsaltlakridser. De er uden sukker. De er sukkerfrie. De smager bare helt vildt godt og virkelig lækre at have i tasken. Så havde de altså de her myslibar på tilbud til 9 kroner. Det skal være helt ærligt, jeg ved ikke, hvad de koster normalt. Det kan også være, de har snydt mig. Men jeg tænkte, at jeg alligevel stokker op på det, fordi det er altså ret lækkert at spise sådan en her i løbet af eftermiddagen, når man sådan er lidt lækker sulten. Der er en med banansmag, og så er der en med mælkechokolade og peanut. Den har jeg smagt før, det glæder mig til. Så var der faktisk de her Stay Strong cremet skyr til 10 kroner. Det var så kun den her Strawberry and Lime. Jeg føler, jeg har smagt den her før, men jeg har faktisk haft ret gode erfaringer med Stay Strong skyr. Jeg synes, det smager sådan lidt Danomino, og det kan jeg godt lide. Jeg kan ikke huske, om der er klumper i den her, men jeg købte en sidste gang i 365, der var klumper i. Og det er jeg altså ikke super vild med, så nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den bedste skyr uden klumper i. Så 10 kroner, mega billigt. Jeg har købt avocadoer, egentlig mest bare fordi, at det skal jeg bruge til noget aftensmad. Jeg har købt cherrytomater, det er også til noget aftensmad. Jeg har købt popcorn, fordi det mangler jeg, og det skal jeg have i mit hjem. Eller skal og skal. Jeg har købt Holiday Mix. Det er altså ret lækkert til at lave noget dip. Så kan vi dyppe nogle gulerødder eller noget i, for at være lidt sund. Jeg ved ikke, om dippen er så sund. Så købte jeg Spicy Mix nødder. Virkelig lækkert. Tænkte jeg, at jeg vil begynde at have sådan en lille boks med. Og så tage det her med som sådan en snack på arbejde. Fordi det er også super godt at spise det. I stedet for
noget slik. Så har jeg altså købt to af de her sådan sugar-free energidrik, og jeg har ikke smagt de her før. Der var altså ikke nogen Monster på tilbud, og jeg gider simpelthen ikke at give plus 16 kroner for dem. De kostede 4 kroner, så det var super billigt, så nu prøver vi dem. Jeg har købt opvaskemiddel, jeg har købt den her, og faktisk overraskende kostede den kun 4 kroner, hvilket er så meget billigt. Så dufter den af citron, og ved I hvad, det gør mig ikke noget. Så har jeg købt de her kyllingestrimler, desværre ikke noget, der var på tilbud, men noget, som jeg godt kan lide at have i mit hjem, fordi det kan altså bruges til rigtig mange ting, og jeg tænkte egentlig, at jeg vil bruge det i nogle opskrifter i den her uge, så derfor så køber jeg egentlig mest bare det her, i stedet for sådan det, der ikke er på frost. Jeg har købt persille, det skal jeg også bruge til noget mad. Det er faktisk meget lækkert, jeg elsker persille. Og til sidst der har jeg købt toiletpapir, fordi det mangler jeg, og det er lidt svært at overleve uden. Så det var altså alt, jeg havde købt i dag, og så ses I bare lige lidt igen. I dag der er det altså lørdag den 15. og jeg har lige været i Kvickly, eller var det Superbrugsen, nu når jeg tænker mig om. Det var sgu Superbrugsen, det er fordi det var en Kvickly i gamle dage. Det er faktisk virkelig sjældent, at jeg er i Superbrugsen, men jeg tænkte, at alt det, jeg skulle have i dag, burde være der. Jeg har faktisk ikke købt super meget til mig selv, selvom at jeg faktisk er kommet af med 325 kroner. Og det er simpelthen fordi, at i dag der holder min far 50 års fødselsdag, så jeg har lige købt de sidste ting til det, så det er primært det, mine penge er gået til. Men jeg har købt 3 bakker flødeboller, og det er simpelthen fordi, at min søster og min fars kærestes børn har lavet sådan nogle selskabsleje-agtige, som vi vil udsætte de voksne for. Og der skal vi bruge flødeboller. Til mig selv har jeg lige købt nogle strømpebukser. De var faktisk ret billige, det her. Jeg tror, at du fik hvad, tre par til 40 kroner. Det synes jeg sgu er meget billigt. Til mig selv fik jeg også lige købt noget rugbrød, fordi det her det var altså på tilbud, madspilsagtigt, til 10 kroner, og jeg kan godt lide at købe det, og så fryser jeg det ærligt talt bare ned. Til min far har jeg også købt en lækker vodka. Det er sådan noget, min far har ønsket sig. Super fedt. Jeg har købt nogle kuverter, og det er simpelthen fordi, at jeg har nogle papirer, som egentlig er min gave, som skal pakkes ind sådan. Jeg har også købt nogle klementiner, og det er altså også til de her selskabsleje. Super hyggeligt. Og så har jeg faktisk købt en masse slik. Først og fremmest, der var der Haribo 2 til 35, tror jeg. Og jeg har købt den her til min far. Og så købte jeg lige nogle sutter til mig selv. Jeg har samtidig også købt tyrkisk peberbolcher og draculabolcher til min far. Kan måske fornemme, at min far kan gøre lidt lakridser. Det kan jeg også. Og til sidst har jeg købt den her Polly Original, som også bare fucking lækker. Nu ser det måske lidt fjollet ud. Jeg købte en vodka og en masse slik til min far. Ja. Men det er faktisk fordi, at jeg tænkte, at jeg ville lave sådan en kurv. Og så har jeg egentlig en primært gave, som er nogle oplevelser. Og så vil jeg egentlig bare fylde kurven med noget vodka og nogle colaer og så lidt slik. Så det er altså derfor. Det er ikke fordi, min far får vodka og slik i julegave. Det var forkert sagt. Det er fødselsdagsgave. Men jeg synes egentlig, det er ret hyggeligt at lave sådan en flot kurv, når man egentlig bare kommer til at give ham sådan et her papir, hvor der så er en oplevelse i. Så det er altså det, jeg har købt. Jeg har brugt ret mange penge på det her. Men det var altså noget, der sådan skulle købes, så det er jo helt okay. Og så tænker jeg altså bare, at vi ses lige om lidt igen. I dag der er det onsdag den 19. og jeg har været en smut tur i Netto. Jeg fandt for det første de her proteinboller på tilbud til 10 kroner. Det synes jeg var ret billigt, så jeg tænker at fryse dem ned. Mega godt tip, når man finder rugbrød, boller eller lignende på tilbud. Frys ned, mega smart. Det er det, jeg gør. Jeg har købt nogle gange danske, økologiske, runde tomatoes. Super lækkert. Så har jeg simpelthen købt cheesies, mozzarella, reddet ost. Faktisk noget af det, jeg skulle ned og hente i Netto. Så købte jeg faktisk også til at vegan pålæg med peberfrugt. Jeg købte det, fordi det var billigt. Det var for tilbud. Rigtig meget andet pålæg kostede plus 20 kroner, og det gad jeg simpelthen ikke at betale. Så nu har jeg købt det. Så har jeg faktisk købt den her Asian Kitchen rød curry pasta. Har aldrig købt den før, har aldrig smagt den, men tænkte, at jeg synes, det lød lækkert, og vil prøve at bruge det i et eller andet. Så har jeg faktisk købt den her Stay Strong proteindrik Taste of Chocolate. Aldrig smagt før, men nu havde jeg lyst til at smage det. Jeg har faktisk aldrig nogensinde været sådan super god til at drikke sådan nogle protein shakes eller drinks eller whatever. What you call them. De kostede 12 kroner, og tænkte, jeg ville prøve. Jeg synes, det er Stay Strong. Yoghurter og skyr er mega lækkert, så nu prøver vi. Jeg har købt nogle blommer, fordi det var på tilbud. 10 kroner. Jeg køber frugt, der på tilbud. Noget, jeg vidste, jeg også skulle have i dag, det var altså babyspinat, der skal jeg bruge til nogle wraps, jeg skal lave i dag. Jeg købte også en cheeses mild ost, fordi cheeses har mindre fedtprocent, og det er også derfor, jeg har købt det reddet ost. Til sidst, der købte jeg altså de her crispy, knoppers, fake knoppers, 5 kroner, så derfor så købte jeg 2 af dem. Ikke fordi det er sådan super sundt, men jeg tænkte, det var en lille snack, man godt må spise en gang imellem. Jeg har i alt brugt 150 kroner, det synes jeg faktisk er okay til forhold til, hvad? Jeg har brugt 150 kroner. Det synes jeg faktisk er okay i forhold til, hvad jeg har fået. Ikke fordi jeg har fået super meget, men der var nogle af tingene, såsom ost, der ikke er super billige.
Så det er fint. God dag, god handletur. Vi ses igen lige om lidt. Hey venner, i dag der er det altså lørdag den 22. og jeg har været i Netto og handle nogle ting, og skal være helt ærlig, så var det sådan lidt halv spontant i dag. Der var nogle få ting, jeg lige havde kigget på deres tilbudsavis, og jeg følte egentlig, at mit køleskab var sådan ret tomt, men der stod noget i Netto, kunne jeg ikke fokusere og tænke over, hvad jeg egentlig skulle spise ud af de ting, jeg sådan købte. Så det er sådan lidt random i dag. Men jeg har for det første købt de her Yum Yum 6 pakker nudler. Jeg tror, den koster 30 kroner. Fedt, at jeg ikke engang kan huske det. Jo. Jeg bruger de her ret tit, når jeg laver nudelretter. Og jeg synes bare, det er en ret god pris, når man får 6 af dem. Så derfor så slår jeg til, når det er der. Et andet tilbud var, at der var dansk kyllingefilet til 20 kroner. Der var også laksefileter til 30 kroner. Var det ikke 30 kroner? Det her er en laks. Dansk øret. Øret? What the fuck? Det koster 30 kroner. Det synes jeg er billigt. Jeg købte noget kalkunbacon. Samtidig med det købte jeg også nogle danske porrer, fordi jeg tænkte, at jeg ville lave kartoffelporresuppe. Jeg har nemlig nogle kartofler i fryseren, jeg på et tidspunkt har frosset ned, som jeg tænkte, at man så kunne lave noget suppe ud af. Og vi kommer ind i den tid nu, hvor suppe er mega lækkert. Men jeg glemte at købe madlavningsfløde. Det var lidt træls. Der var altså æbler på tilbud til 12 kroner, og jeg synes, de så vildt lækre ud. Og en fucking lækker kokjo på tilbud til 16 kroner. Jeg ved faktisk ikke engang, om det var tilbud, men jeg har så meget lyst til den. Altså vitterligt så meget lyst. Jeg har købt det her kyllingebrystpålæg. Jeg har købt skinkestrimler til at lave skinkesalat. Peberfrugt, bare fordi det fik jeg lyst til. Og til sidst har jeg købt den her ramen chicken nudler, også til en 10'er. Jeg endte i alt med at bruge 214 kroner. Altså, jeg kan godt se, at jeg måske skal ned og handle igen lige om lidt, fordi jeg mangler noget fløde. Så vi ses jo bare lige om lidt igen. I dag der er det altså mandag den 24. og jeg har været i 365 discount og handle. Hvilket jeg faktisk synes var en kæmpe succes. Der var virkelig gode tilbud i dag. Jeg endte med at bruge 288 kroner. Jeg har først og fremmest købt nogle vindruer. De var altså på tilbud til 12 kroner. Samtidig med det, så var der også blåbær på tilbud til 7 kroner. Økologiske tomater, de kostede 15 kroner. En agurk, og skal være helt ærlig, jeg ved faktisk ikke, hvad den kostede. Men den kostede sikkert 6 kroner, tror jeg. Der var det her sandwich skiver kyllinge peber frugt pålæg til 12 kroner. Det er faktisk generelt sådan noget her pålæg, de anbefaler, når man er på kostplan rigtig meget. Så det er noget, jeg prøver at stokke op på, hver gang det er på tilbud. Jeg har købt pakket tomater. Jeg kan altid bare godt lide altid at have en lige meget hvad, og jeg tror også, jeg skal bruge den i dag. Så har jeg altså købt denne her Asian. Nu tisser han nogen på. Fedt nok. Jeg ved ikke, om det hedder chicken masala sauce. Jeg er ikke sikker. Det er første gang, jeg køber det. Har ingen idé om, hvordan det smager. Men jeg har fundet en opskrift, hvor man skal bruge sådan noget her. Jeg tror lidt, det er sådan ligesom for at få lidt spice Indian style. Så det skal vi altså prøve. Jeg har filmet en What I Eat in a Day, så der kommer I til at se, at jeg bruger det. Jeg har købt en madlavnings alternativ til fløde. Og det var fordi, at sidste gang jeg var ude at handle, der glemte jeg at købe madlavningsfløde til min kartoffelporresuppe. Den her koster kun 8 kroner, hvilket var ret billigt i forhold til alt det andet. Så nu købte jeg den. Jeg købte en sugar free Red Bull, fordi den kostede 10 kroner. Jeg købte altså også 2 grønne monster, men de kostede 15 kroner, så det er derfor jeg tænkte, at jeg lige købte en Red Bull også. Jeg har købt formodne avocadoer i dag. I 365 havde de faktisk enkelt avocado til 5 kroner, hvilket jeg synes var ret billigt. Men de var overhovedet ikke modne. Så jeg købte altså den her til 16 kroner. Jeg købte skinkestrimler. Det er altid godt at have, og det koster kun 14 kroner i dag. Det kan også godt være, at det gjorde det i morgen eller i overmorgen, men den her dag, jeg filmer det, kostede den 14 kroner. Jeg købte en havredrik, fordi at det jeg begyndte at købe, når det på tilbud. Jeg tror, den kostede 12 kroner. Jeg købte løg. Generelt er jeg faktisk ikke, vil jeg mene, den store løgspiser. Men jeg kan rigtig godt lide at bruge det i forskellige madlavningsopskrifter. Så derfor har jeg købt det. Jeg tror faktisk, det kostede 5 kroner. Ret billigt. Jeg har købt 2 af de her røde laks, det var fordi, de var på tilbud til 22 kroner. Jeg synes generelt, laks det er ret dyrt, så nu købte jeg altså 2 af dem, sådan, så jeg havde stokket lidt op. Noget jeg købte i dag, som overhovedet ikke var på tilbud, det var danske økologiske æg. De kostede 35 kroner. Jeg vil bare sige, at de der skrabeæg kostede 12 kroner. Men altså, jeg får det bare dårligt inden i år at købe sådan noget, så jeg køber altid økologiske æg, lige meget hvad de koster. Og jeg skal have en æggemad i dag, så derfor skulle jeg have det. Det sidste jeg har købt, er faktisk slet ikke noget, der stod på min indkøbsliste i dag. Jeg har købt den her en portion butter chicken, og det er simpelthen fordi, jeg aldrig i mit liv har smagt butter chicken. Der er helt vildt mange, der snakker om det. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve at smage det. Måske skulle jeg have lavet det selv, så var det lidt mere lækkert. Det ved jeg ikke. Nu vil jeg prøve det. Jeg har købt den her
her. Den kostede 29 kroner og tænkte, at det var ret smart, at man bare lige kunne varme det og smage det. Jeg er 100% sikker på, at jeg kan lide det, fordi jeg elsker alt, der hedder ris og kylling. Og det er det her, det indeholder det her. Men jeg fik bare helt meget lyst til at prøve det, så derfor købte jeg også den her i dag. Og det var faktisk alt, jeg havde købt i dag. Og så ses vi lige om lidt igen, hvis der kommer endnu et indkøb i den her måned. Jeg har faktisk formået at bruge 1129,15 kroner i oktober måned. Det synes jeg faktisk er sådan ret passende. Det kan jeg godt lide. Det er faktisk ikke fordi, at jeg har sådan et specielt budget over, hvad jeg egentlig må bruge. Nogle gange er det også lidt svært at se, hvad der egentlig sådan er realistisk at bruge som en person. Men noget jeg faktisk tænker, at jeg lige vil sige, inden jeg slutter den her video af, det er, at der kommer ikke nogen månedsindkøb for november måned af. Jeg tror nogle gange, det er sådan lidt svært måske at sætte sig ind i, men jeg har bare lavet det her så længe, så nogle gange, så kan jeg godt bare lige bruge og holde en pause fra det. Så har jeg måske lidt en tanke om, at jeg fra november måned måske godt kunne tænke mig at lave sådan en video, hvor at jeg snakkede om mit budget. Jeg har faktisk lavet en af de her videoer før, og jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad jeg kaldte den. Jeg vil lige sætte den lige her. Men hvor jeg faktisk gik igennem, hvor mange penge jeg både for eksempel har brugt på mad, men måske også har brugt på tøj, hvor min indkomst for eksempel kommer fra. Også fordi nu er jeg flyttet i en ny lejlighed, og der er nogen, der har spurgt, hvordan jeg sådan får det til at køre rundt. Samtidig med det, så har jeg også fået nye jobs siden den sidste video, og jeg har en helt anden indkomst nu. Så derfor så tænker jeg faktisk lidt, at jeg vil lave sådan en, hvor jeg sådan faktisk går lidt igennem det. Men jeg vil lige for linket den sidste, jeg lavede heroppe. Det er faktisk inspireret af min gode veninde, Sofie Simone, som har lavet et par videoer de her førhen. Så jeg kommer ikke til at vise jer, hvad jeg får købt, men jeg kommer til at stadigvæk snakke om, hvor mange penge jeg for eksempel har brugt i november måned. Så det håber jeg lidt er okay. Det er i hvert fald min beslutning, så der er ikke super meget at gøre ved det. Men til sidst vil jeg bare slutte den her video af og sige tak til alle jer, der så med. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Jeg håber, I har en skide god mandag, og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!